kanon! I Frederikshavn bliver verdenspremieren om Tordenskjold skudt i gang. Han er byens helt, og det er også byens brand. Filmen udspiller sig i år 1720, hvor den store nordiske krig netop er afsluttet. Peter Wessel Tordenskjold. Det er næsten 300 år siden Tordenskjold levede, men filmen er ikke altid lige historisk korrekt. Så skriver man brev også for min fisse. Det er sådan, man gør nu. Men hvis man har en golddækker? Ja, filmen viser altså en lidt uventet side af den store helt. På den måde er det, synes jeg, der er en interessant tolkning af ham. Og ikke på den måde, vi sværter hans ry overhovedet. Charmerer kongen, får det rejsepas. Måske sidder kongen på information med ny søkrig. Ja, måske. Det er jo en blanding af rigtig mange historiske facts, og så en forfatter, som har digtet videre på de her skyggesider, som vi ikke rigtig ved noget om. Fuck it. Tordenskjold var Danmarks største søhelt, men det tætteste, vi kommer på et søslag, er scenen her. Jeg gav ordre af både tre galejer, to fregatter, en stykpram og et flagskib skulle lette anker halv to nat til 8. juni. Vi har valgt at fortælle historien omkring myten omkring hans død, omkring myten om Tordenskjold. Hvem var han egentlig? Og sådan, hvad er det, der ligesom, hvordan blev han til den Tordenskjold, vi kender, ikke? Men søslag eller ej, så står Frederikshavn klar med hyldest til byens helt.